corona. Ej, hvordan undgår det? Jeg har en ting. Man siger det der, eller for langt. Det er sin første gang, måske. Ja. Løg, jeg ser for store mænd til at fælde tårer, og det er faktisk løg. Hvis du vil bibeholde macho-attituden, får du her tip til, hvordan det går over med de forholdske grøntsager. Løg indgår i utrolig mange rader. Derfor har de fleste nok prøvet at fælde tårer. Er du fin, er du...